Hej, jeg hedder Christoffer. Jeg er fysioterapeut, og jeg har specialiseret mig i behandling af svimmelhed. I den her video vil jeg vise en øvelse, som jeg kalder blikfølge. Baggrunden for øvelsen, det er, der er mange patienter, der kommer og fortæller, at de har svært ved at følge noget, der bevæger sig hurtigt for øjnene. For eksempel en bil, der kører forbi, eller en fugl, de skal kigge på. Så derfor så kan det være en god idé at lave nogle øvelser, fordi så kan man træne sit balanceapparat inde i det indre øre til at blive mere tolerant. Og grunden til det er, at øjnene og det her balanceapparat inde i det indre øre, de er tæt forbundne. Så hvis der er bøvl med det ene, jamen så er det kan give sig udslag i, at man bliver svimmel, hvis man skal for eksempel kigge hurtigt efter noget. Til den her øvelse, der bruger jeg 2 visitkort. Grunden til at bruge visitkort, det er, at der er tal og bogstaver på. Fordi man skal ikke bare kunne følge det her objekt, man skal også kunne se det klart og tydeligt. Så det er vigtigt, at når man laver øvelsen, at man kan se de tal og bogstaver, der nu engang er på. Lad mig lige vise en gang. Vi tager de 2 visitkort op foran kroppen, så de er cirka ud for næsen. Og så bevæger man egentlig bare fra side til side og følger kortet med øjnene. Det er vigtigt, at hoved- og øjenbevægelser følges ad hele tiden. Man kan godt gøre det for hurtigt, og man kan godt gøre det for langsomt. Det er derfor, det er vigtigt, at man har en terapeut, der ved, hvad de snakker om, til at guide en og hjælpe en. Når man laver øvelsen, så tæller man til 30. 1, 2, 3, 4 og så videre. Man må gerne blive svimmel undervejs. Det sker der ikke noget ved. Selvfølgelig skal man ikke blive virkelig dårlig. Men så er det, man kan skrue op eller ned. Hvis man nu bliver svimmel, jamen, så gør man det måske mindre bevægeudslag eller langsommere. Godt. Når man så er færdig med de her 30 gentagelser, så skal vi gøre det samme, men hvor vi kører op og vi kører ned. Og vi må rigtig gerne få stort bevægeudslag ved hovedet her. Og igen, der tæller vi til 30 styks. Godt. Man kan finde forholdsvis mange videoer på nettet, hvor man laver en nogenlunde tilsvarende øvelse, men hvor hovedet står stille. Al forskning tyder på, at det klart er bedst, når man træner det indre øre, at man da laver øvelser, hvor man bevæger hovedet og ikke kun øjnene. Fordi at inde i det indre øre, det er væskefyldte buegange, og vi skal have den her væske til at bevæge sig, for at kunne øge tolerancen, så vi kan undgå at blive svimle, når vi laver sådan nogle ting her. Det her, det er jo forholdsvis lavt niveau. Jeg sidder ned. Ude i virkeligheden, der vil vi blive udsat for, at vi skal bevæge os, og det kan være på diagonalt og alt sådan noget der. Så det er vigtigt igen, at I finder en terapeut, som kan guide jer og i den rigtige progression, i det rigtige tempo, så man kan få det bedre gradvist. Du kan finde en kvalificeret terapeut inde på ivrt.eu. Der kan du finde sådan et kort, og så kan du finde en terapeut, der er nær dig.